Hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave et eksperiment med sådan en her. Og det er bare lige et enkelt lidt, som jeg vil gerne ud på. Okay, I tager jeres hånd, lukker den sammen, lukker den ene ende, og så lige lidt åben i den anden ende. Så tager I den her, holder kun gassen inde, bum, og sætter den ned i 5-10 sekunder. Og så når I har gjort det, skal I se her, slukker jeg lige lyset. Sådan. Sådan. Og sådan der. Når jeg har gjort det, så tager jeg den her og okay, nu prøver vi igen. Så er det. Okay, næste eksperiment. Okay, det næste I skal bruge, det er Savex. Sådan en her. Og den har sådan en lille bitte skål. Tager I lighteren og holder gassen inde i 10-20 sekunder. Vent lige tilbage lidt. Godt så. Jeg skal lige tage nogle handsker på. Her kommer det her trik, så skal jeg lige have lidt mere gas i. Sådan der. Så går jeg lige for lyset. Prøver lige igen. Godt så. Prøver lige igen lige lidt. Godt, så nu er vi klar. Så 4 minutter. Godt så. Nu skal det virke. Det var godt. Nå. Tak fordi I så med på den her video. Og vi ses næste gang. Hej.